Nå, men nu ligger vi så buketten hen. Så vi pakker lige ud her. Vi har siddet og hygget os her. Snakket og drukket noget æblemost og spist noget et eller andet her. Hygge noget. Stille og roligt. Der er jo en fin. Ej, det dufter simpelthen så vel det her. Ja, det er altså. Så lægger vi den ned. Ja. Herfra og morfra. Der er der lige en buket, du kan dufte til. Ja. Så man kan lægge det som et pynt her. Ej, det får man drikke. Ellers kan du lægge den dernede ved siden af. Ja. Her, sådan her. Eller Eller op ad graven fra siden af. sådan der. Ja. Skal jeg altså også det her billede af. Ja. Så ved jeg ikke, om der er så meget andet at sige. Ikke andet end nu tager vi afsted igen. Og det var dejligt at hilse på dig. Så vi ses.